Aarhus? Jo, og så i kommunen jo. SMB. Der er fart på. 8 km i timen. Par peniskutter. Ja, kan så gør det. Jeg stopper med filmen nu. Jamen altså, det synes jeg jo godt om. Fortsæt for, altså det er jo udkantsdanmark. If you ain't talking money, I don't wanna talk. Det er godt. Dejligt. Er det sejt? Ja. Vi har lært ret meget om den, og vi har talt meget om den i skolen. Den er jo fundet her i også, ikke? Ja, altså, jeg synes at det er spændende, at den er fundet her. Jeg ved godt, den er fundet her. Ja, men den står på Nationalmuseet i København. Ikke andet end det? Specielt. Det er ikke specielt. Altså, vi ved jo, det hænger sammen med. Du kender den godt, den du har fundet, ikke? Jamen, det er hyggeligt, at vi ved, at den er fundet dernede i Trondholm. Jeg har ikke aldrig ud. Kommer kun, hvis jeg skal noget. Jeg ved ikke, om vi hænger ud, men jeg kommer her jo og handler mig mange gange. Ja, det gør jeg. Ja. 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 Gør det. Godt ud. Ja. Et par sandaler. Så hvad Odsad Kommune havde at vide på. Tak fordi I så med. Husk at abonnere. Remember to stay shiny.